Hej Tobias, det er Flemming Andersen, som du har snakket med flere gange i dag, torsdag. Jeg tænkte, at jeg lige ville dele en video her, hvor jeg viser dig det problem, som jeg har, og som jeg ikke rigtig synes at kunne løse. Som du kan se, så står jeg nu på mine Wi-Fi-indstillinger, og jeg har Homey nede under andre netværk. Så hvis jeg går ind og vælger Homey, så vil den gå i gang med at connecte. Og det tager lidt tid, men det kom der. Så lukker jeg mine indstillinger, og jeg går over og åbner Hørman-appen. Og inden jeg har lavet den installation, så har jeg både resettet Cuben, og jeg har slettet appen og downloadet den helt på ny. Så det er derfor, den spørger om notifikationer. Så jeg siger tillad, og jeg siger, at den også tillader til at vise advarsler. Så skal jeg scanne koden på Homey Cuben, og ja, den må godt bruge kameraet, og det må også det der. Og så har den oprettet forbindelse til Cuben. Så skal jeg oprette Homey, og jeg klikker på opret Homey. Og den spørger, om den må bruge Wi-Fi-netværket, og det må den godt. Så taster jeg mit navn ind her. Og passwordet her nedenunder. Og det finder vi der. Og så paster jeg det ind her. Og så siger jeg opret bruger. Og so far so good. Så kommer vi over til mit netværk, og der siger den, at der vil jeg gerne vælge mit netværk her. Og så går jeg ind og lægger koden ind til mit netværk og siger forbind. Så siger den, at jeg skal give samtykke, og det gør jeg så. Og så står den og tænker, og det du vil se undervejs her, hvor den tænker, det var sket faktisk allerede der, det er, at Wi-Fi-symbolet det forsvinder, og så spørger den mig, om mobildata er slået fra, og det har jeg gjort, fordi det siger du, man skal, så jeg siger, det er okay. Og så kommer Wi-Fi'en tilbage igen. Så der sker altså et eller andet med, at den går ind der i starten og afbryder, og så tager det et stykke tid før, at der kommer noget videre. Og det du vil se her, det er så, at den kommer op med den her error-meddelelse og siger, at forbindelsen mislykkedes. Det er lidt underligt, fordi der står hernede, at måske om passwordet blev indtastet forkert, og det gjorde det altså ikke. Så jeg synes bare lige, at jeg vil dele det med dig, og så kan det være, at du kan tænke lidt over det. Måske jeg kan ringe til dig i morgen fredag, og så at der er en løsning på det.